og hold nu fast. Ja, sådan der. Tidligere dobbelt verdensmester og dansk skaterikon Rune Glifberg. Han har været professionel skater i 25 år og tjent millioner på sporten, og var også dagens helt store trækplaster. Forventningsfulde ansigter i Fælledparken i København i dag. Jeg kommer i dag for at møde Rune. Og han behøver ikke nærmere introduktion her på banen. Det er Rune Glifberg. Hvem er det, han er? Han er verdensbedste skater, synes jeg. Efter et regnskyld Det er ikke godt for kulderen. dukker hovedpersonen endelig op. Nå, hvad så? Hvem er først? Han skal indvie Europas største skaterpark. København vil nok gå hen og blive en af de helt store skateboardbyer i Europa. Det gør han i første omgang ved at prøvekøre den 4600 kvadratmeter store bane, som han selv har været med til at designe. Fuck, det er da vildt anlæg, mand! Parken består hovedsageligt af 3 områder. Helt derovre, der har vi et kæmpe bowl-område. Her i midten, der har vi det, vi kalder high speed, hvor det er til konkurrencer, og folk kører rigtig hurtigt. Og herovre, der har vi det, der hedder et teknisk område, hvor man laver små tricks og kører lidt langsomt. Selvom ikke alt går efter planen, så er stemningen ikke til at tage fejl af. God fyr, dejlig fyr. Lækker. God for satan der. Han har en god stil, han er god til at skate. Han klarer det mega godt. Og Rune Glifberg er der også en rutineret herre på et bræt. Her ses billeder fra 2008, hvor han vandt det seneste verdensmesterskab ud af i alt 2. Og han har tjent et 2-cifret millionbeløb. I stedet for at gå på job, som de fleste mennesker gør, så tager jeg ud og står på skateboard. Et liv, de unge godt vil leve. Det er noget, jeg godt selv kunne tænke mig i hvert fald. Rune Glifberg har der også et par råd med på vejen. Og bold længere, mand. Det er jo selvfølgelig bare blive ved med at skate, så meget man kan. Og da tusind er ved at være brugt op, Jeg har fået en autograf på mit Glifberg-bord. har de unge også fået det, de kom efter. Jeg har ventet på det her så lang tid. Så det var godt. Og hvis man gerne vil have et autograf på sit skateboard, så kan man altså nå det endnu. I morgen holder Rune Glifberg 25 års jubilæum på den nye bane. Nå Søren, skal vi finde